Goddag og velkommen til endnu et afsnit af De Glemte Civilisationer. Dagens afsnit er et bonusafsnit, altså et ekstra afsnit, og teksten er Cargo Cult. Det er min tredje indspilning. Den første, den gik galt, fordi jeg havde glemt at tænde for mikrofonen. Jeg sad og snakkede ind i mikrofonen, og alting så godt ud. Ingenting skete. Og anden gang, der ringede telefonen midt i det hele. Det var heller ikke så godt. Men nu prøver vi. Den her gang håber vi på hverken telefon ringer eller noget som helst andet. Men cargokult, det er et begreb, der oprindeligt stammer fra antropologien, men som i dag bruges som sådan rent metaforisk inden for teknologi og videnskab. Og det er lidt interessant, når vi begynder at snakke om ancient aliens. Men det kommer jeg tilbage til. Begrebet opstod i forbindelse med visse melanesiske kulturer i Stillehavet, og især under 2. verdenskrig. Under krigen byggede de allierede militærbaser, og det er især amerikanerne, vi snakker om, på øerne i Stillehavet, og bragte store mængder forsyninger, altså såkaldt cargo med sig, vi snakker om mad, tøj, teknologi og lignende. De lokale befolkninger, der ikke havde nogen forudsætninger for at vurdere industriel produktion og lignende, de så disse varer indkomme og forbandt dem med de ritualer og de praksiser, som de udenlandske soldater udførte, så som for eksempel at bygge landingsbaner, bruge radio og ringe og snakke og bla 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 bla. Efter krigen, da soldaterne forlod øerne, stoppede cargoen. Der forsøgte de lokale, skal vi kalde det indbyggere, stamme, at genskabe de ritualer i håbet om at bringe cargoen tilbage. De byggede for eksempel falske landingsbaner, fly lavet af bambus, kontroltårne af bambus, militærparader, gevær af bambus, etc. I dag der bruges cargokult som en metafor for de situationer, hvor man efterligner de overfladiske aspekter af en praksis, men uden at forstå den underliggende mekanisme. Vi snakker om for eksempel i softwareudvikling, hvor man kopierer kode eller designmønstre fra andre projekter, men uden at forstå hvorfor. Eller i forskning, når man efterligner videnskabelige metoder eller bruger statistik uden forståelse for, hvad det er, der egentlig sker i håbet om at blive betragtet som videnskabelig. Richard Feynman, han var en Nobelprisvindende fysiker. Han brugte begrebet i sin berømte tale, Cargo Cult of the Science, til at beskrive forskning, der efterligner den videnskabelige metode, men uden den ægte stringens og åbenhed. Et eksempel på det er for eksempel et udviklingsteam, de kopierer et avanceret designmønster med markedsservices, som for eksempel Netflix, men uden at forstå, hvad der egentlig sker bagved, eller hvornår det er nødvendigt. De tror, hvis man bare bruger det samme design, så skal det hele nok virke. Man ser simpelthen over for den bagvedliggende infrastruktur, man ser bagved den bagvedliggende, undskyld mig udtrykket, kværn. Det vil sige, at hvis der lige pludselig er 1000 seere i stedet for 10, så kunne det måske godt være, at kværnen den skulle være lidt større, have lidt større muskler, og begynder vi at snakke om 10 eller 100.000, så begynder tallet måske at være endnu mere vigtigt. Så man kan sige sådan, at cargokult, skal vi kalde det cementen, eller hvad vi har lyst til at kalde det, der er der fokus på de synlige ritualer og perks, i stedet for den dybe organisatoriske princip, såsom tillid, autonomi, innovation, industrialisering og den slags ting. Det kunne for eksempel også være, at jeg sætter mig ned og læser, så opdager jeg en eller anden meget succesfuld person. Lad os sige Jeff Bezos, nu bare for at tage en. Og så sidder jeg og læser om hans daglige rutiner. Nu ved jeg ikke, om Jeff han står op, men nu antager jeg, at de her ting, de er rigtige. Han står op 5:00, så tager han iskoldt vandbad. Han sidder og mediterer 1 time eller 2, så sidder han og skriver dagbog. Og så bla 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 bla. Jeg kopierer det slavisk. Fordi hvis jeg nu gør det, så får jeg nok også succes. Eksemplet illustrerer, at cargokult, det handler om at kopiere formen frem for indholdet, eller funktionen, om du vil. Det drejer sig om, det er at få det til at se rigtigt ud, men ikke at forstå, hvordan det virker. Hvis vi lige vender tilbage til cargokult, og blandt de melanesiske folk, altså under 2. verdenskrig, så taler vi jo om, befolkninger på Vanuatu, Papua Ny Guinea og Salomonøerne, for eksempel. De blev jo udsat for massiv kontakt med vestlig teknologi og militær. De så fly lande med forsyninger, altså cargo. De så radioer, hvor man kaldte op,
tilkaldte hjælp, og man så soldater i uniform. Alt sammen noget, de ikke havde set før. Men når de kaldte, så skete der noget. Der kom cargo, der kom alle de her ting, der kom mad, uden man skulle først så eller høste, eller tage ud at jage, eller tage ud at fiske, eller noget som helst andet. Når man tog walkie-talkien, eller hvad det var, de talte i, så kom maden. Det var det, de så. Det var det, de forstod. De indfødte havde ikke nogen forståelse af industrien, den globale handel eller den moderne kultur. For dem virkede det som magi, og de forsøgte igennem deres egne kulturelle og religiøse rammer at forstå, hvad der skete. For dem, der var det ikke overtro eller naivitet, men for dem var det en logisk udvidelse af deres egen kosmologi. Fordi hvis man ser verden styret af ånder og forfædre, så er det vel naturligt at tænke, at nye goder, som kommer, må være en gave for disse kræfter, og at disse ritualer er nødvendige for at opretholde denne kontakt. Vender vi blikket mod Ancient Aliens og lignende, så er der faktisk en tankevækkende parallel imellem disse cargo cults og Ancient Aliens. Og det er ikke kun mig, men også antropologer og kulturkritikere, der har bemærket lighederne. Altså, de melemetiske folk, de ser jo fly, radio og forsyninger og tror, det er noget, der er guddommeligt eller noget magisk. Og hvis vi lige vender rundt, og så kigger vi lige på Ancient Aliens, så ser fortalerne for den teori jo store økologiske bedrifter, som eksempelvis pyramiderne, og mener, at de her de er simpelthen for avancerede til at blive lavet af primitive mennesker. Derfor må rumvæsener have hjulpet. De traditionelle arkæologer, de betragter ofte Ancient Aliens, ud fra, skal vi kalde det, følgende bullet points, at det ikke bygger på et empirisk bevis eller nogen systematisk metode, at de ignorerer eksisterende videnskabelig konsensus og evidens. Man kan ikke falsificere, det vil sige, det er ikke muligt at teste eller modbevise, påstandene, og så bruger der ofte selektiv data, det vil sige sensationelle påstande eller mystik som forklaringer, som så ikke kan undersøges nærmere. Så traditionelle arkæologer, de mener jo, at Ancient Aliens, de ser bort fra arkæologiske og historiske data, som de mener, der eksisterer. At Ancient Aliens fremsætter påstanden, men uden bevis, og anvender argumenter, altså noget som, fordi vi ikke ved præcis, hvordan et eller andet blev bygget, så må det være rumvæsener. Det er imidlertid en argumentation, jeg ikke støtte. Jeg mener, at bare fordi vi ikke har set en komplet dokumentation for opførelsen af eksempelvis pyramiderne, så kan jeg godt følge et stykke af vejen, at der er indirekte spor. Man har fundet for eksempel værktøjer og kobber, dololit og træ. Man har fundet rester af arbejdsbyer og logistiksystemer. Man har fundet papyrustekster, som for eksempel Diary of the Mir, altså en førstehåndsberetning om transportsystem til pyramiden. Men vi er også nødt til at være iskolde her. Vi har ikke fundet alle redskaber eller beskrivelser. Vi har heller ikke fundet ud af, vi ved ikke præcis hvordan det kører. Og dermed, der laver man den antagelse, som man beskylder de andre for. Når Ancient Aliens, de siger, at det er fremmede rumvæsener, der må have lavet de her ting, så siger den traditionelle videnskab i virkeligheden det samme, fordi de siger, ja, vi har godt nok ikke den komplette beskrivelse af, hvordan det er sket, men vi tror, det er sket på følgende måde. For mig at se, er der ikke nogen forskel. Den ene peger på et rumvæsen, den anden siger, jeg ved ikke, hvordan det er sket, men vi tror, det er sådan her, det er. Altså, begge parter springer mellemregningerne over. Og hvis den ene påstand må være rigtig, så må det samme gælde for den anden og omvendt. Dermed er også sagt, at jeg mener, at man kan ikke pege på for eksempel rumvæsener som problemet, fordi man ikke har en mellemregning. Og så samtidig sige, vi har her kormejsel, hammer og lidt andet. Det er for øvrigt lavet en præcision, som intet menneske kan lave. Sådan fungerer tingene ikke.
Man kan simpelthen ikke i min optik sige, at det er pseudovidenskabeligt at sige, de peger på rumvæsener fra en anden galakse har lavet det her. Og så samtidig lige springe over, at det er den teknologi, man siger, der er påstået til at lave de her ting, den kan umuligt lave det her. Fakta det er, at der er mange, der har forsøgt at lave proof of concept, altså en minipyramide, eksempelvis 100 sten af, en af de store pyramider på Gizelplateauet, men ingen har lavet den. Historien den er egentlig iskold. Det er, at når vi først kommer rendende med tømmervinkel og alle de andre ting, og så begynder at lægge den her på, så kan vi simpelthen se, at det, der er lavet, det på ingen måde matcher det, som der rent faktisk har været der i hvert fald i 5.000 år. Når vi begynder at kigge på præcisionen især, så må vi bare sige, at jamen, hvis der er 2,4 millioner sten, som man påstår, der er i den store pyramide på Giza-plateauet, hvis ikke man er i stand til at lave 100 på den metode, som man siger, der er anvendt, så tror jeg, at enhver videnskabelig konklusion må være, at jamen, så er metoden forkert. Der må være noget, vi mangler. Det andet, vi begynder at snakke om, det er kræfterne bagved. Hvordan skal man kunne flytte så store sten? De fleste sten, de vejer, så vidt jeg har oplyst, 2,4 tons. De største sten vejer op mod 80, og så er der en masse imellem. Pointen den er bare, at hvis man skal flytte en sten, og man skal bruge rå fysisk vold, han har sagt rå fysisk magt, så tager det at flytte en sten på 1 tons, en 15-20 folk, der slæber. Jeg siger ikke nødvendigvis, det er slaver, jeg siger bare, at det er folk, der slæber. Så det må nødvendigvis betyde, at hvis vi begynder at tale om, at sådan en gennemsnitssten vejer 2,4 tons, så taler vi jo vel om 35-40 mand, der skal ligge og slæbe det der afsted, som minimum. Og dernæst begynder at komme de store sten, altså dem der vejer 40 eller 50 eller 80 tons. Der skal jo være en del flere folk til at slæbe dem. Vi begynder jo at tale om måske 1000 mand. Og når man så bagefter begynder at kigge på, jamen de skal slæbes op af ramper af en pyramide, de siger, der er firkantet. Nu snakker vi slet ikke om, at den her rampe, den skal stampes, den skal dit og dat. Fordi det må jo nødvendigvis betyde, hvis man skal slæbe de der store ting op ad den, jamen så skal jorden jo kunne modstå det tryk, der ligger i stenene. Man skal kunne slæve det op. Så kan det godt være, at man smider vand og alle mulige andre ting og sager for at få den til at køre lettere. Men det ændrer ikke på, at faktum det er, at der vil være et enormt tryk på, at slæbe de her sten op. Hvis de her sten, de skal lægges på en periode af 20 år, slæbes op af den her rampe, så begynder vi at tale om millioner af slavearbejdere eller frivillige. Lad os ikke diskutere, om det er en slave, eller om det er en frivillig. Pointen den er bare, hvis de her sten, de skal lægges i det tempo, man påstår, det er sket, så begynder vi at tale om, at den hver bør kunne indse, at det her, det hænger slet ikke sammen. Vi taler om 15 eller 20 millioner mand, der skal ligge og slæbe de her op. De her sten skal jo lægges, hvis vi begynder at snakke om 2,4 millioner sten, som det Khafre-pyramiden består af, den skal lægges på en periode af 2 år, og hvis vi begynder at snakke om døgnets lysetime og lignende, så begynder vi at tale om, at der skal lægges en sten hver anden eller tredje minut. Og hvis de skal slæbes op af den her, altså enhver kan jo regne ud af det her, det kommer jo aldrig til at hænge sammen. Der skal være millioner af medarbejdere til at slæbe dem derop. Det hænger simpelthen ikke sammen. Og det er det, der er det vigtige her. Når man begynder at skyde efter ancient aliens, så begynder at kalde dem, pseudoscience, og begynder at sige, at manglende bevis, det er ikke bevis for noget andet, så begynder den jo altså ligesom at hakke tilbage. Fordi, hvordan er det så sket? Der er nødt til at være en forklaring på, hvordan man inden for 20 år skulle kunne lave en så voldsom pyramide. Fordi jeg snakker bare om perioden, hvor stenen den ligger fremme ved, pyramiden. Jeg snakker slet ikke om at transportere den og udhugge den, glatte den af, sørge for, at den har den præcision, som der er påstået og lignende. Så kernen er i alt det her, det er, som jeg ser det, det er, når vi begynder at snakke videnskabelig praksis, så er det at stille de kritiske spørgsmål, der udfordrer de forklaringer, der er, og peger på huller i de gældende teorier. Og kernen den er, at Ancient Aliens, de peger på, nogle meget markante problemer, som ikke bliver påpeget, men det er den traditionelle arkæologi,
der påberåber sig pseudoscience, selvom det i virkeligheden er dem, der gør det. Kernen af det er således, at de gængse pyramideteorier om deres opførelse, de har åbenlyse mangler, og de på ingen måde er overbevisende. Og det er derfor, at for eksempel bygningsingeniører, jord- og betonarbejdere og alle andre, der har prøvet at opføre de her ting, de forholder sig tvivlende over for de her teorier, der er. Og jeg har slet ikke berørt undergrunden, fordi der er en hel del, der tyder på, at den nyeste forskning, det viser, at der er store underjordiske kamre under pyramiderne. Vi skal lige huske på, at på det tidspunkt, hvor pyramiderne antages at være opført, der løb Nilen faktisk lige ved siden af. Det er faktisk en ret stor del af forklaringen på, jævnfør den traditionelle arkæologi, at det overhovedet kunne lade sig gøre, det var, at man kunne sejle stenene lige op til pyramiden. Men hvem ville in their right mind, havde jeg nær sagt, hvem ville ved deres fulde 5 dog ligge og grave kanaler, havde jeg nær sagt, gange og store rum under pyramiderne, når nu Nilen den hvide så flyder over. Den nyeste forskning tyder rent faktisk på, at der er, store rum under, pyramiderne, og vi taler om noget med 600-800 meters dybde, og meget større. Den eneste logiske forklaring, den vil være, det er, at man har haft en viden, som, gør, at man var sikker på, at man kunne grave de her kanaler. Alle andre, de vil jo tage at sige, hold nu op mand, hvis Nilen flyder over sine bredder, hvem fanden vil så in the right mind ligge og grave gange, der rager en 600-800 meter ned under jorden? Men det er ikke desto mindre tilfælde. Og nu er det, vi nærmer os det centrale i alt, hvad der er med Ancient Aliens at gøre. Når Eric van Däniken, Graham Hancock og hvad de ellers hedder, de sidder og siger, prøv at høre her en gang, der er et eller andet her, der mangler. Hvem ville ligge og grave de her ting? Hvor kommer den viden fra, der gør, at man graver kanaler, der rager hundredvis af meter ned under jorden, lige ved siden af en af verdens allerstørste floder, som for øvrigt er kendt for at gå over sine bredder en gang om året. De må have haft den viden et sted fra. Når man begynder at kalde den slags mennesker pseudoscience, så begynder jeg at forholde mig lidt kritisk over for, hvem det er, der egentlig bruger de udtryk, og hvem det er, der er den ægte, falske videnskabsmand. Det var afsnittet om Cargokult. Det var afsnittet, der kommer ekstra her. Vi ses igen til det næste afsnit i De Glemte Civilisationer.